Det største arbejde, vi nok har haft her den sidste periode her, det er jo sådan set seniorpolitikken i kommunen. Ikke? Det var jo et kæmpe arbejde, hvor vi havde mange ekstraordinære møder for at sætte sammen og sende op. Og vi har jo stort set fået det hele med i den seniorpolitik, der kører i dag. Og som jeg ligesom har forstået i øvrigt med fortsat fremadrettet. Så jeg tror ikke, det bliver lavet en ny sådan. Man kører på det rigtige spor, og jeg synes også, borgerne i Ishøj 60 plus, de har det sgu godt i Ishøj. Man er langt fra galionsfigurer, når man sidder i seniorrådet her i Ishøj Kommune. Seniorrådet det har den størrelse, at vi er 7 medlemmer, og det er jo folkevalgte på den måde, at det er borgere på 60 plus, der vælger dem, der skal sidde i seniorrådet. Og vi har i Ishøj Kommune valgt hver andet år, men man har valgt for 4 år. Når vi har valgt hver andet år, så er det fordi, at vi gerne vil sikre os, at der hele tiden sidder nogen, der ved noget om, hvad arbejdet går ud på. Ikke nok med, at der er kommunalvalg i år, så er der også valg i seniorrådet. Som alle andre foreninger, byråd og hvad der ellers er, så er der jo mulighed for at skifte medlemmerne ud. Der er 3, der stiller op, og der er på valg. Og de vil selvfølgelig gerne fortsætte, men vi er også interesseret i, hvis andre har interesse for det. Og det er muligheden her. Vi skal også bruge nogle supplanter. Vi har ingen supplanter i år. Men jeg synes personligt, det er godt, at man har et valg, fordi det er jo der, demokratiet trods alt kommer på spil. Og alle, der er fyldt 60 år, skal have mulighed for at kunne stille op. Hvis du har lyst til at vide mere om seniorrådet, eller hvis du selv har mod på og lyst til at stille op som kandidat, så har du også mulighed for det. Den 27. mandag fra kl. 13 til 15, der holder vi orienteringsmøde og slutter med opstillingsmøde. Og det foregår på den måde, at vi fortæller, at det fleste af seniorrådet forventer, at jeg vil være til stede. Og så fortæller man lidt om, hvad det er, vi laver. Vores arbejdsmetoder, og vi fortæller også, hvad det indebærer at sidde i seniorrådet. Og så bliver der serveret en gang kaffe og et brød, så det også er lidt hyggeligt. Og så til sidst, så kan man gå op, hvis man har interesse i at stille op, kan man gå op og fortælle lidt, eller gå op, det lyder så højtidligt, man kan bare rejse sig op, for det er jo oppe i byrådssalen, det foregår. Og der kan man så fortælle, hvad det egentlig er, man står for selv, hvorfor man vil stille op, og efterfølgende kan man så udfylde en opstillingsblanket. Har man ikke mulighed for at komme den 27., så kan man frem til begyndelsen af april, der kan man så stille op og få ved henvendelse til Maja Aller oppe i Ishøj Kommune. Hun er sekretær for seniorrådet, og der kan man få tilsendt en opstillingsblanket. Opstillingsmødet er altså i byrådssalen den 27. marts kl. 13. Opstillingsfristen er den 3. april. Der bliver sendt valgmateriale ud om de opstillede kandidater i slutningen af april til alle husstande med beboere på 60+. Og deadline for selve afstemningen bliver den 11. maj 2017.